Velkommen til, hvor godt kender jeg egentlig det helt gamle Chapter 2 map, der var med i 2019 til 2021. Vi skal nemlig finde ud af dag, for jeg har fundet en side, hvor man bliver sat et tilfældigt sted på Chapter 2 kortet, og så skal man gætte, hvor man er henne ved at kigge rundt, men for hver omgang gør det ekstra svært for mig selv, for det sidste må jeg hverken zoome eller kigge rundt omkring, hvor det er strengt forbudt. Er du ny, håber lyst til at abonnere, det gratis, så kunne jeg mega fedt. Hvis du har fået fingrene i det nye ballpas nu, så husk at bruge kodeen til i items, som du støtter mig, og jeg får en del af købet, hvis du bruger min kode, så tak til at huske at skrive den ind. På Black Friday den 29. november udgiver en helt ny merch-kollektion. Lige nu er designet stået, men følg med i næste video, hvor jeg viser det. Det glæder mig sindssygt meget til, at I skal se. Og med alt det sagt, lad os komme i gang med videoen og se, hvor det første sted blev sat henne. Så nu er jeg altså blevet sat et tilfældigt sted på Chapter 2-mappet. Altså det, der var der tilbage i 2019 til 2021. Og så skal vi altså ud fra at kigge rundt sådan der, og så zoome. Det er altså i første omgang, første runde. Det er altså det, vi skal gøre 5 forskellige steder. Og se, ja, hvor mange point vi får. Og så senere, altså i runde nummer 2, hvor vi skal gætte nye 5 forskellige steder. Nu kan vi altså ikke zoome ind sådan der, når vi kunne kigge rundt. Og så til allersidst, der må vi slet ikke sådan, altså gøre noget. Men lad os se, om vi kan finde ud af, hvor det her sted er henne. Så vi er altså, ja, det er faktisk Chapter 2, det er sæson 7. Den der kæmpe UFO er der. Og dernede, der har vi The Whiskey Wills. Så vi står på Topman Bak her. Hvis vi så kigger den anden vej, har vi The Pleasant derovre. Så jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvor vi er sådan cirka står. Så hvis vi åbner kortet hernede, og så skal vi lige have sat vores marker. Jeg vil altså skyde på, at vi står... Og det er faktisk lidt svært. Jeg vil tro, det her er i hvert fald whisky. At vi står på den her bakke her. Så står vi måske herovre. Det ser altså meget rigtigt ud, så lad os gætte. Okay, solid start. 0 meter væk var vi. Der fik vi altså 500 point. Så det er næste rundt. Så andet sted nu. Og det er altså Holly Hedges der. Jeg er ret sikker på, det hed. Og hvad har vi rundt omkring? Okay, jeg tror ikke, jeg behøver at kigge mere, fordi den her kan altså godt finde. Så ned på mappet igen. Og skal vi hen til Holly Hedges. Så er vi ud for taxen der. Så det vil sige, jeg er her omkring. Lad os se. Okay, 1 meter væk. Jeg er så skarp lige nu. Men det er også derfor, når vi kommer ind i anden omgang og tredje omgang, hvor jeg ikke må kigge rundt eller jeg zoome ind. Så tror jeg, det bliver sindssygt svært. Så næste runde, altså tredje runde nu. Det er faktisk også Holly der. Jeg er faktisk bare kommet ind til det. Hvor det er altså også sæson 7, hvor man havde sådan nogle cubes, der man kunne rotere ind i. Det var sindssygt sjovt at være i. Så kunne man bare flyve rundt i dem. Og vi står så nede for ind igen. Jeg tror, det er fyrtårn, man kan se helt derude. Og det er det gule hus. Og tre. Så lad os gå ned til Holly Hedges igen. Så det er altså her, hvor vi står. Og står vi ude på vejen, så vi kan gætte på, at vi står derved. Så lad os se. Ja. 0 meter væk. Altså, jeg kan huske det her map her ind og ud. Næsten bedre end min by, jeg bor i. Så næste runde. Indtil videre har vi altså top point. Og se, det her det har været sindssygt svært, hvis det var, man ikke kunne kigge rundt. Lad os lige prøve at kigge lidt nærmere. For der har vi huset her. Det ved jeg også, hvor jeg behøver ikke kigge mere rundt med den. Hvis vi kigger den her vej her, så har vi hække og sådan noget. Og der har vi ikke så meget, vi kan se den her vej her. Men så er det godt, jeg kender det her hus her. Der kunne der være sådan 3-4 test inden. Så hvis vi går ned på mappet igen, så skal vi også over til. Der er altså mange derovre ved Holly Hedges. Så er det der hus, som vi kan se. Og det er det der hækkeløje, vi også lige så. Og så står vi her omkring. Lad os tjekke. Okay, 0 meter væk igen. Det er altså vildt der. Så vi skal bare lige have en rund mere. Så næste sted. Hvis jeg gætter den perfekt, så får vi altså 2.500 score. Men det højeste, det kan I se at blive højre hjørne. Okay, så det her det er lidt længere ind mod midten af mappet. Og så er vi ud for den der røde der. Så det er altså... Og nu skal lige huske, hvor det lå henne. Ja, herovre. Der var der så en, jeg går. Og så tror jeg, det er det her skur, vi er ved. Vi måtte... Nej, det er det her. Du bliver faktisk lidt i tvivl. Er det en sten, det der? Så vi må være sådan. Jeg er herved. Lad os se i første runde, om jeg scorer top point. Okay. 500 point igen. Så vi fik altså 2.500 point i første runde. Og nu skal vi altså prøve anden runde, hvor jeg står fra, så jeg slet ikke kan. Jeg zoome ind og ud. Jeg kan stadig kigge rundt, men ikke zoome ind og ud. Så nu er det altså på vejen i anden runde nu. Så jeg kan kigge rundt, men zoome ind og ud. Det kan jeg ikke få lov til. Men vi er oppe på toppen af en bakke et sted. Og så er der det her rundt om. Jeg tror faktisk, vi skal herop til. Der lå den her base nemlig. Så må vi næsten stå deromkring. Så lad os se. Jeg er 1 meter væk. Ja. Så siger vi næste runde. Lad os se. Kan vi få 500 point igen? Det er altså et spejr, vi har der i midten, som vi kan se. Og hvis vi kigger lidt rundt, så er der faktisk ikke så meget andet, vi kan se, end nogle bygninger herovre. Så ja, det er lidt svært. Jeg tror, det er Tilted Towers, de sådan bygget derovre. Så vi er sådan skråt for det. Og så nogle træer og sten og det der tårn der. Så jeg vil skyde på, at vi er sådan... hvor skal jeg være henne? Den er godt nok svær. Vi må næsten være over på den anden side af vandet. Så det må næsten være herovre omkring. Men det, der bliver græsset grønt, den tror jeg ikke, jeg gæt. Den tror jeg bare bliver for tæt på, men vi må næsten være herved. De her træer her, altså dem, vi kan se her, hvor jeg er udefra. Så lad os gætte. Ja. 1 meter væk. Den tager jeg 500 point igen. Næste. Og hvad har vi så her? Jeg er glad for, at jeg stadig kan kigge rundt med den. I sidste rund efter den der, hvor jeg ikke kan kigge rundt. Det bliver så svært. Så vi er hen ved retail. Så vi skal faktisk bare have fundet det. Det lå altså herover. Vi er ved det her hus, der må vi være. Så her omkring. Lad os se. Ej, 5 meter væk.
Det var det andet hus, de var ved. Okay, interessant. Den siger så, vi stod derovre. Det passer altså ikke, fordi vi stod altså ikke ved den der cardboard. Så er der altså en lille fejl i spillet. Nu har vi remonteret det sådan, så de kan fikse det. Så lad os komme videre, så egentlig så har vi stadig 1.500 point. Fordi altså, vi stod her, hvor jeg har sat. Derovre stod vi altså ikke. Så hører næste. Jeg vil holde igen. Altså, det her hus, jeg lige har snakket om, hvor der var gode test inden. Så der skal vi hen til huset hen ved Holly. Det ligger herop. Og står altså ud foran. Yep, 1 meter væk. Så nu har vi altså 2.000 point. Og ikke det der står oppe i højre hjørne. Men 2.000. Så sidste rundt. Jeg se, er der sidste, hvor jeg kan få lov til at kigge rundt. Det kommer jeg virkelig til at savne. Der er ikke så meget at gå efter her. Den hedder en UFO, der den altså søger ned om bagved. Så er vi ved Sandy Steps, tror jeg det hedder. Hvorhen vi så står. Altså et meget godt spørgsmål, fordi det er lidt svært at se her. Om det her, om det er den der mellemgang, vi står ved. Husene, der er der en lastbil, vi kan gå ud fra. Så det må være her omkring, tror jeg. Hvad sker der? Det var det. Så faktisk top på igen. 2.500. Men om jeg kan få det i sidste runde nu, hvor jeg slet ikke må kigge rundt, det tvivler jeg på. Så nu kan vi slet ikke kigge rundt eller noget som helst. Så kan vi hverken zoome ind eller kigge. Men her der er vi over ved Misty Meadows. Det er altså dernede. Og der står vi herved. Lad os skat og se. Yep. 1 meter væk. Det er altså en god start. Nu bliver det altså svært, fordi her i midten, der har vi det der spejretårn der med. Men hvorhen vi så står ud fra det? Det er altså virkelig ikke til at vide. Det spejretårnet, det er helt derude i baggrunden. Så havde vi de andre tårn rundt omkring. Men hvor er det her så? Det ved jeg virkelig ikke. Så jeg har ingen idé. De der tårn, der de står altså rundt omkring på mappet. Kunne det være det der tårn, der vi ser? Det er det deroppe. Det kunne måske godt være. På den anden side kan jeg være helt væk lige nu. Så kan det være, vi står over ved. Det kan ikke være det, jeg kan det. Jeg kan bare ikke se, at vi skulle stå nogen ved siden af nogen. Toiletter. Jeg tror ikke, det der tårn. Så der er tårn deroppe. Se, der er toiletterne måske. Så vi gætter på, at vi står her ved. Yes, det var det. 1 meter væk. 500 point. Videre til næste lokation. Der har vi Lazy Links over til venstre i billedet. Så der er vi altså herovre ved. Står på den anden side af vandet. Tæt ved vandfaldet. Så vi gætter, der vi står her omkring. Lad os se. Ja. 1 meter væk. 2 lokationer mere. Please, yes, nogen. Jeg har gode billeder. Gode steder. Så får jeg den. Bjerget, jeg kigger ind i. Jeg aner ikke, hvor det er. Sjovt nok. Det eneste, jeg går ud fra, det er, at der er noget sne på bjerget. Så mit bedste bud er herovre sted. Så jeg tror bare, vi siger, at vi står hernede. Det er sikkert så meget forkert, men lad os se. Kun 5 meter væk. What? Det var jo sindssygt galt, det der. Det kunne have været hvor som helst. Okay, det var mere held forstand, det der. Videre til sidste lokation. Kom så med et godt billede. Godt sted. Er det ligner Pleasant Park? Det kan jeg søge Holly Hedges. Vi har Pleasant Park heroppe. Det må det næsten være. Der er bare lige ret mange hundhus der. Vi har alle de andre huse. Og så står vi på hjørnet mellem træerne. Så lad os se. Sidste gæt. Hvad får vi? Yes, 1 meter væk. Så venter den så på 2.467 point. Så ikke dårligt. Og hvis du kunne tænke dig at se en video, hvor jeg gør det samme bare med chapter 1-mappet, eller chapter 3-mappet, så giv videoen et kæmpe stor like, og lad os bare sige tusind tak, hvis du så med. Vi ses i næste video.